Det er Mads. Kan du lave et navntjek på en Raffi? Romeo, Alfa, Foxtrot, India. Shit. Der var du. Der var jeg. Stille ud. Ud. Hvad så? Vent om. Hvorfor skal jeg vende mig om? Fordi jeg siger det til dig. Slap af, mand! Ti stille. Jeg har ikke noget på mig, mand. Ti stille, når jeg siger det til dig. Nej. Kom. Kan du komme ud af bilen? Stil dig op af her. Stil dig nu op af bilen. Ja, slap af, mand. Og spred benene. Har du noget i lommerne, du ikke skal have? Ikke en skid. Heller ikke noget på den anden side her. Ingenting, mand. Og hvis jeg også havde, så var det ikke fundet. Og hvad er det? Er det noget sexlegetøj eller sådan noget, der ligger her? Nej, jeg tror, din kone glemte noget i bilen i går. Så er det godt, man ikke er gift, hva'? Hvorfor skal du være så aggressiv? Slap af, mand. Har du noget på dig, du ikke må Jeg have? har ikke en skid på mig. Slap af, mand. Hvordan har de fucking mor det? Hvad? Hvordan har de fucking mor det? Hvad? Prøv at høre. Fucking giv slip på mig, mand. Du slipper den her gang, okay? Men jeg holder fucking øje med dig. Hør du, hvad jeg siger til dig? Det er helt fint med dig, mand. Bare giv slip på mig, mand. Hvad fuck er der galt med dig, mand? Må du ind i bilen? Kør med dig. Du slipper den her gang. Okay? Og holder fucking øje med Det dig. er helt fint, mand. Ikke? Hyg dig til fest i aften. Hvad for en fucking fest, mand? Har jeg ikke noget bedre at give jer til, eller hvad? Nej, vi kan godt lide at stå og røre lidt ved jer en gang imellem. Det er sgu da pisse ulækkert, det. I kan jo lide det. Fy for sat. Er det ikke derfor, I render rundt og laver alt det, I gør? Laver noget, mand. Hvad fanden skal du rundt og lave? Hvad fanden vil du kigge under min sko for, mand? Jeg er ikke træt i en lort, hvis det er. Det ved jeg ikke. En lort, der træder i en lort? Fuck dig, mand. Er du snart færdig, eller hvad? Nej, jeg er færdig, når jeg er færdig. Tror jeg, I skal tage det stille og roligt her i aften? Stille og roligt. Må jeg ikke køre en tur? I små lorte er jo aldrig bare ude at køre en tur. Tag noget og pas på jer selv, og vi holder øje med jer, okay? Godt. Fuck. Sæt dig ind igen. Du glemte din dildo. Tak, mand. Så kan jeg bruge den på din kone senere. Fucking panser, mand. Det var fucking godt, vi skiftede, bror, mand. Havde jeg sat dig godt, de havde taget mig for djurkørsel lige med det samme, mand. Og jeg magter ikke den lille fucking selv, de smider mig i så. Bror, lad du ikke mærke til det, ikke? Han sagde til os, hyg jer til festen, min bror. Hvor ved han derfra, at vi skal til fest? Wallah, hvor fuck kunne han vide det fra? Det ved jeg ikke, ham der Andy, ikke? Han er fucking korrupt, mand. Så du ikke, hvordan han kvælte med os og begyndte at snakke om min mor? Han er fucking beskidt, jo. Vi skal passe på ham der, han har for meget øje på os, bror. Fuck ved han om det der? Hvor får han sine informationer fra? Jeg ved det ikke, Mike, men wallah, vi skal passe på min bror. Ham der, ikke? Han er fucking farlig, ham der, Andy. Jeg kan mærke det, han er fucking farlig, ham der. Vi skal fucking passe på ham, Mike. Vi må bare tage at holde mere fucking low-key, end vi allerede gør, mand. Det bliver vi nødt til, bror, mand. Fuck det der, lad os